I har alle sammen fået et papirsæt med hjem, hvor der på den første side står navnet på jeres gruppe og hvem I er. Det I skal gøre, det er, at I skal, når jeg er hjemme i grupperne, så skal I skrive rækkefølgen på de her 9 forskellige spørgsmål. Hvordan det er gældende for jeres gruppe, for eksempel hvem har den ældste mor, det skal I finde ud af, og så rækkefølgen så fremdeles. Og det samme med hvem er yngst, og hvem har det længste efternavn osv. Når I har gjort det, så bladrer I om på de næste sider. Så vælger I 6 af de spørgsmål, der var på side 1, skriver dem op øverst i den røde her, og skriver de andre gruppes navne her i de blå kasser. Og så derefter så gætter I så på, hvordan rækkefølgen er hos de andre grupper. Det vil sige, at der er 6 stykker papir, eller plads til 6 forskellige spørgsmål, hvor I skriver gruppenavnene her og gætter rækkefølgen. Når I har gættet rækkefølgen, jamen, og skrevet jeres egen rækkefølge ind på de 9 spørgsmål, jamen, så tager I papirerne med op, når vi mødes op på skolen, og så er der en lille præmie for, hvem der ved mest om sine klassekammerater. God fornøjelse!